Hej. I dag skal vi kigge på den nye udgivelse fra Made with Love. Det er den udgivelse, der indeholder 63418, som er Sketches 8-sættet. Den indeholder masser af forskellige dele. Det er bare lige ved sådan vise her, og så kigger vi på alle delene til sidst i videoen, og sammenligner den også med nogle af de tidligere sketches-sæt i kombinationsmuligheder osv. Til sidst i videoen skal jeg nok også få mål på flere af delene her, både i det her og på nogle af de andre ting. Hvad hedder det? Det jeg bare lige vil fremhæve her, det er, at den, hvad hedder det, rektange her, den passer ind bag ved filmstrimmel ruderne her, som skal sætte tre forskellige billeder ind, eller tre forskellige farver. Nogle stjernerne laver kun syningsdetaljer, og at den her, de her ruder, deres, de skærer både den lille tynde kant og den lidt mere solide med syningen herinde. De tynde banner her, de passer til helt små tekststempler. For eksempel, hvis man bare vil have stemplet en enkelt af Dansk Dames hurtigtekst-sætningerne. Ja. Godt. Kigger på størrelser lidt senere. Ligesom de andre skitsesæt, så kan I finde skitser bagpå. Der står også kortstørrelserne. I kan finde flere skitser på den her side. Der skal nok komme skitser sådan en gang imellem, der kombinerer på kryds og tværs. Hvis I kan se QR-koden hernede. Derind til Danmarks hjemmeside, der kan I finde flere informationer. For eksempel mål på, på dice og sådan nogle ting og sager. Lidt beskrivelse af, hvad der er i. Der forsøger jeg også at skrive, når der er nogle ting, der laver lag med andre skitsesæt. Hvis I ikke kan bruge QR-koden, så gå ind på danmarhobby.dk og så søg efter varenummeret. Så kan I typisk finde sætten derinde. Og det gælder for dem alle sammen. Godt. Så det var Sketches 8, 63418. Så har vi Sketches 9, 63419. Igen flere dele. Har nogle af de samme små banner, der også passer til hurtigt tekstsættene. Der er et lille tak med en skygge til. Og den her sådan lidt mærkelige afrundede ting. Det er sådan, at man kan lave... det er ligesom den dice foldemærket, men ellers til og fra kort, der ligesom kan åbnes. Sommerfuglen her passer også til den, der hedder Wreaths and Butterflies fra Made with Love. Den er bare større. Og så har vi en lille krusedulle snørkelting heroppe, som er tænkt at bruges lidt ligesom, der er mange, der bruger sytråd. Jeg er bare lidt kontrolfreak, så jeg kan godt finde ud af, kan godt lide at kunne styre, hvor ting er henne. Ja. Dem her. Dem er der flere af jer, der har bedt om. Hvad hedder det? Fra Dandice. Nu fik jeg mulighed for at lave dem her, fordi jeg alligevel skulle lave et lille foldemærke. Og når vi siger foldemærke, så er det jo typisk sådan noget her. Altså hvor den folder og kan åbnes. Det folk har bedt om, det er at få en smallere hulforstærker hertil. Så den passer også på Dandice foldemærker. Som I kan se her i sættet, så er der altså også to små bitte huller eller cirkler med, om man vil. Og det er sådan, at du kan lave... tags, eller hvad skal man sige, lave hul i forskellige ting, så du kan bruge de her hulforstærkere. Hullet passer mærkeligt nok også til alle delene fra hulforstærkerne fra foldemærket. Så hvis du har nogle af dem, så kan de kombinere på kryds og tværs. Ja. Godt. Godt. Vi har også... 63420, det er Squares Background, som laver de her fine, fine udskæringer her. Jo, så de kommer til sådan her ud. Så de laver ligesom de her sådan fine skæringer ned i. Som I kan se, så er der faktisk også hul igennem dejen inden de her firkanter. Og det er sådan, så I kan sværte igennem, eller farve, eller hvad I nu skulle have lyst til, sådan så I kan få farve ind i midten af dem her. Ja. Så har vi 63421. Det er
flower wreath. Som I kan se, så er der små dies med. Og de er simpelthen til at ligge ind under de forskellige blomster her. Det jeg har gjort, det er, at jeg har skrevet A bag på selve kransdejen til den blomst. Og så har jeg skrevet A på, på den, der ligesom skal nedenunder, så jeg kan holde styr på, hvad for en der er hvad. Og der er også de små, til de små knopper herude. Godt. Så den kommer til at se sådan her ud, når den har blomsterne nedenunder. Og dem kan jo lave fuldstændig de farver, man skulle have lyst til. Jeg synes, det er meget elegant med den hvide her. Ja. Så kommer vi til 63422, som er labels 2. Og hvis I kender den første udgivelse fra Made with Love, så var der labels 1 med. Det var sådan en stor omgang her. Det var de to labels der, plus to smallere sådan banner. Jeg finder lige min eksempelkort her. Så de blev jo lavet til, de passede på A6-kort. Sådan proportionsmæssigt. Det vil sige, at der var cirka lige så meget afstand fra siderne til toppen. Jeg kunne også bruge sådan der. Men når det kom til A7-kort, så var den altså ikke designet til det nødvendigvis. Den kan godt lige præcis nå at være på et A7-kort, men proportionerne passer ikke helt. Derfor labels 2 har ligesom proportionerne, der passer til det 7-kort. Derfor vil jeg også kunne se, at der er lige meget afstand fra kanterne. Der. Og den har ikke de samme mål som, tager vi den tynde kant væk. Den har ikke de samme mål som den fra labels 1. Og den lille her har selvfølgelig også rammen rundt. Og passer også mere i proportionerne dertil. Og vi kan finde min A8. Så kan den også bruges på A8-kort. Men er også bare super fint til at stemple tekster på osv. Jeg vil også lige nævne, i Sketches 1-sættet, der er der også sådan en ramme hernede. Jeg vil bare lige vise, mens vi nu havde dem alle sammen her. Nu fjerner vi lige de tynde rammer, så kan I nok bedre for fornemmelse af det. Men hvis vi ligesom stabler dem oven på hinanden, så er de altså ikke samme størrelse. De er forskellige størrelser. Her en af. Jeg håber, I kan se det. Og måske nemmere at se ned mod pladen hernede. Med de forskellige rammer. Ja. Så det var labels 2. 63422. Og den sidste udgivelse, det er en forholdsvis lille udgivelse, det er 63423. Det er en godt klaret tekst. Så ser sådan noget. Og hvis vi skal kigge lidt på størrelser og ting og sager. Hvis vi ligesom har vores mest standardkort, så har vi A6, A7 og A8. I får den der. Som I kan se, så er der ligesom mulighed for at placere teksten forskelligt på skyggen og få forskelligt udtryk i den. Her er den skubbet helt op til øverst venstre. Se, den har fin størrelse til A6-kort. Kan også sagtens bruges på A7-kort. Kan lige klemmes ind på et lille A8-kort, men er lidt stort til. Ja. Og
som I så bag på 63420 har baggrunden. Der var der altså en lille skitse, der viser et eksempel på, hvordan man kunne lave kort. Og det er det kort, jeg har her. Det bruger både teksten, kransen, en cirkel fra Sketches 4, mener jeg, det er. I hvert fald et af de tidligere skitsesæt. Og baggrunden her. Ja. Jeg har også nogle eksempler på skitsesættene. Så hvis vi tager skitsesæt 9 her. Så har vi foldemærket. Det lille til- og frakort her. Som I kan se, så folder det bare ind bagved. Og folder lige ned. Passer så fint her. Og vi har kransene. Her er der tre kranse stablet oven på hinanden. Og siden sommerfuglen er lavet metalkarton, så kan man ligesom skubbe til den. Igen, man kan sagtens stemple tekster på, på de små banner her. Der vel. Så har vi den der. Her har jeg valgt ikke at sætte nogen tekst på, fordi man kan jo tilpasse det med den tekst, man skulle have lyst til. Eller bare stemple direkte på banneret. Og her kan I se, ved at man ikke lige med dem her fast, så får man stadigvæk det der tekstur der. Som jeg tror også kan give. Ja. Papiret her er fra Papers for You. Meget af det i hvert fald. Vi har den lille A7-kort. Vi har 10x10-kortet. Igen med tråden der. Og det lille 7x4x7,4. Ja. Og til Sketches 8 skitserne. Der har vi her. Den ene A6 skitse. Og her kunne det sagtens have været forskellige billeder inde bagved. Vi har en A7 skitse. Endnu en A6 skitse. Den kunne også være ret fin med regnbue nedad. Og der kan I se. Hvad jeg mente med de der stjerner der, de skærer bare syningen. Der har vi 10x10 kortet. Og det sidste A6 kort. Ja. Jeg glemte at sige med det her skitsesæt. Hvad hedder det? Der er der circle sentiments, de her små cirkeltekster. 63408 fra også fra den første Made for Love udgivelse. De passer på cirklen her i. Sådan så man kan få en lille kant rundt om. Ja. Det kan vi vise på udskæringen også. Den har vi nemlig her. Der kan se, hvad jeg mener med, at der er en lille kant rundt. Igen, vi finder lige vores kort eksempel over. Jeg har ikke flere dies at vise. Nu viser vi nogle af størrelserne på sketches-sættene. Sådan, så I kan få lidt bedre fornemmelse af dem. Jeg tror faktisk, hvis jeg har plads til det her, så vil vi gerne have A7, A8. Og jeg finder også lige A5 frem, hvis det ikke er noget at være. Det går vist lige. Det her det er bare sådan, så I kan få en idé om. Størrelse på de forskellige dele. Vi har filmstriben her. Passer fint på A6 kort. Passer lige præcis i højden på et A7 kort, så man kan bruge den ligesom som en strimmel her. Og ser også fint ud på A5 kortet som pønt. Passer selvfølgelig ikke på A8 kortet. Vi har sådan en lille banner der, passer på alle størrelserne og hænger hvad man vil. Så har vi den store rektangelsættet. Den er en fuld A6 størrelse. Så det vil sige, at den er 14,8 gange 10,5. Og altså fuld størrelse. Den her den har også samme proportioner.
Så den passer til A6-kort, men giver en noget større ramme rundt. Skal jeg nok vise jer senere. Der er det faktisk sådan, så mange af de andre fra tidligere skitsæt gør, at man kan lave en tynd kant rundt. Sådan man ligesom kun får vist den tynde kant der. Hvilket er ret fint, når man laver forskellige farver. Vi har bølgekanten her. Passer fint som element på de større kort. Men er lavet i proportionerne til et A7-kort. Så der. Ja, vi har firkanten. Igen, fint til elementer på de større kort. Og passer i bredden på et A7-kort. Så det vil sige, at man kan bruge nogle af delene, for eksempel helt ned i bunden. Man kan bruge den lidt mere midt på. Man kan altså godt være på et A7-kort. Ja. Så havde vi en cirkel. Passer ned på A7-kortene også. Og ellers er fine som elementer på de større kort. For eksempel to hernede af. Der er de to, som ligesom ruder også, hvor de har den der tynde kant rundt, ligesom labels 1 og 2. Den der er lavet i proportionerne til et A7-kort. Og den her den er lavet i proportionerne til et A6-kort. Man kan jo sagtens bruges på større sæt også. Den her den kan lige præcis nå at være på den der led på et A8-kort, hvis man skulle have lyst til at lave noget med det. Og kan jo ellers bruges som dele på et A6-kort også. Kan også vendes og bruges til, som baggrund på tekster, eller hvad man skulle have lyst til. Ja. Og vi har den lille gren. Passer super fint på A7-kort. Kan godt klemmes ind på et A8-kort, men bliver lidt stor. Og passer så fint på de større kort også. Så har vi stjerne. Det er ligesom nogle solide stjerner her. Der skal jeg se ud. Og så er det de her søgninger. Der kommer de her stjerner i en dej. Og de her de kommer hver for sig. Og de her de er alle sammen hver for sig. Så man bruger dem til at lave forskellige baggrunde. Ja. Og endelig så havde vi alle de her små banner, som jo har forskellige størrelser. Så nogle af dem kan bruges på A8, mens andre ikke kan. Men det burde være til alle jeres kortstørrelser her. Så man kan se, at de kan alle sammen bruges på A7-kortene. Ja. Godt. Det var sketches 8. Jeg tænker, vi kigger på sketches 9. Også på samme måde. Vi har en rektangel her. Den er ikke i fuld størrelse her til A6-kort. Men er fint som elementer på A6 og A5-kort. Vi har en firkant. Er fint på A6-kortene. Er for stor til A7-kortene, medmindre man vil bruge den og skære noget af delen af der. Og igen er fint som element på de større kort også. Vi har den store rektangel her. Passer i højden til det A6-kort. Og hvis man vil skære den til i længden, passer den i bredden på et A7-kort. Eller som et fint element på A5-kort. Vi har den lille rektangel her. Passer i bredden på et A7-kort og i højden på et A8-kort. Eller er fint til tekster på, på de større kort også. Og kan selvfølgelig også bruges på den der led på A7-kort. Ja.
Så var det de der huller der, som I kan se her, så er den bare lavet sådan et tag, hvor man så kan sætte det hulforsikkeren henover. Sådan der. Og det kan man jo skære lige præcis, hvor man vil. Vi har det der banner. Super fint til tekster. Passer på A7-kort. Kan også godt bruges på A8-kort. Jeg kan ikke huske. Så lige knap, lige så bred som et A8-kort. Og ellers super fint som element på de større kort. Jeg havde en firkant mere. Den passer på et A7-kort. Og selvfølgelig også på de større. Vi har en cirkel. Passer på A7-kortene. Og jeg er også rigtig fint som elementer på A6 og A5. Der har vi også kransen her. Den kan lige præcis klemmes ind på et A8-kort, hvis man er til det. Og ellers er den super fint som dele på de større kort. Den passer også, hvis vi tager og lige vender dem på cirklen her. Så har vi vores lille krusedulle. Kan bruges på stort set alle kort størrelser. Og ellers er den jo oplagt at klippe til. Der er flere af skitserne, hvor man kan bruge flere af dem, så den placeret forskelligt. Vi har sommerfugle, som passer oven på hinanden, sådan så man kan lave lag her. Så der kan jeg måske bedre fornemme det. Vi havde takteksten med skygge. Vi havde den der kunne folde. Her der har jeg bare skåret et tilfældigt stykke papir og skåret det til, efter jeg har skåret den her. Og vi har to banner mere, der passer til de tynde tekster. Den længste er for langt til A7 på den led. Kan sagtens bruges sådan der, også som pønt bagved på forskellige måder. Og passer ellers super fint til A6 kort og større. Ja. Godt. Jeg pakker dem her væk, i hvert fald et lille stykke. Og så kan vi få gang med at kigge på kombinationsmulighederne med de tidligere skitsesæt til dem, der er interesseret i det. Godt. Vi havde teksten her fra 63408. Der vil jeg bare lige vise, at cirklen fra sketches 4, der passer den altså perfekt ovenpå. Sådan så der lige er den der lille syning inden for sitten. Og siden den passer som lag på den fra sketches 8, så passer den her tekstur også på, ligesom vi så tidligere. Sådan der. Den fra sketches 8 passer også oven på den fra sketches 9, der er bare ikke, det går ikke helt ud til syningen. Men kan jo bruges til at lave en ramme, så hvis I skærer den fra sketches 9 ud, og så skærer den her ud fra midten af den, så får I altså ligesom sin en ramme. Den fra sketches 9 passer ovenpå den fra sketches 4, sådan så I får den tynde kant. Ja, det var alle cirklerne, der er i sketches-sættene. Så har vi et sæt tynde rektangler her. Det er dem, der ligesom passer til A7-kort. Så det vil sige, at de passer i højden på et A8-kort. Og de passer i bredden til A7-kort. Der har vi den her fra sketches 7. Og der kan den fungere sammen med den fra sketches 9. Der får du bare en bredere kant her. Du kan selvfølgelig også bruge den her bag ved den fra sketches 9. Så ligesom at få en tynd kant rundt der på hver sin side, hvis det er det, man vil.
Ja. Hvis vi fortsætter med dem, der er lidt mere A7 størrelse, så har vi den første rektangel her fra Sketches 3. Den passer sådan ikke helt ud til kanten på et A7-kort. Det gør den større fra A3 til gengæld, og de fungerer som lag sammen. Sådan der. Fordi den fungerer på A7-kort, så fungerer den jo også i bredden på A6-kort. Sådan der. Da den store fra Sketches 3 fungerer sammen med Sketches 7 og laver ligesom en tynd kant på hver sin side af den. Så det er ikke på enderne, ikke på de to ender der, på de korte ender, men på de brede sider laver den det, som er ret fint på A7 størrelsen. Godt. Vi fortsætter med lidt smallere rektangler. Vi har fra Sketches 5, har vi en meget høj tønding, der passer på A6-kort. Dertil, der har vi et lag her. Så igen, den når helt ud til kanten på den korte led, men får også en tynde kant på den lange kant. Sådan der. Og der har vi også, det er fra Sketches 3. Den tyndere af dem er. Og fra Sketches 6, den her tillykke med dagen tekst, passer altså på den fra Sketches 3. Også sådan, så det bare er den tynde kant for oven og for neden. Så dem kan man lave en hel stak af. Sådan der. Og de passer i bredden til et A6-kort. Eller på den anden led på et A5-kort. Selvfølgelig. Så. Vi holder os til lidt flere af de her rektangler. Der er rigtig mange rektangler i sættene efterhånden. Vi har et lagsæt her. Det er fra Sketches 4 og Sketches 9. De passer over på hinanden. Igen, de er ikke fuld A6-størrelse, men passer altså fint som element herpå. Ja. Og så har vi fra Sketches 9, den her med de skråsyninger. Og fra Sketches 5, der kan vi igen, ligesom den, der var i A7. Se, så har du sættet her. Den der passer til A6, og den her passer til A7. Ligesom du kan bruge den der på A6 på den anden led. Sådan der. Så passer de her selvfølgelig på A5 på samme måde. Det vil sige, hvis du ser skitser, der bruger kombinationen af dem her, så kan du mange gange skalere dem ned til A7 eller op til A6. Ja. Så har vi firkanter. Den var der også en hel stak af. Den mindste i stakken her, det er fra Sketches 4. Så tager vi lige en af de store, så jeg forhåbentlig kan læse det bedre. Ups. Men du kan se, bag på mine udskæringer her, der har jeg ligesom skrevet sådan en rækkefølgen. Så det vil sige, fra Sketches 4 til Sketches 3 bliver den større. Og som efterhånden, som vi bevæger os herover af, så bliver det den største i lag serien. 5R betyder, at det er 5 rustik. Det vil sige, at det er Sketches 5, men har den der rustikke kant. Og 5B betyder, at det er blonde kanten her. Godt. Vi tager dem også lige og viser. Så den største, det var fra Sketches 8. Hvad hedder det? Den passer på et 7-kort. Og så bliver de meget mindre dernede af, så vi har Sketches 9, vi har Sketches 7. Så kan vi se, alle dem her, de passer sådan, så det bare bliver den her tynde kant rundt. Så har vi Sketches 5 med nogle stikke kant, passer på der. Og Sketches 5
med den bølgekant. Passer på der. Og kan selvfølgelig også bruges med de andre, hvis man har lidt mere kant rundt. Så har vi sketch 6. Passer ind i der. Ups. Sketch 3. Der er der lige en, hvor der ikke er helt ud til syningen. Men der begynder vi også at gå over i, at de kan bruges på 8 kort. Og sådan der. Og fordi de er 7,4, skal de bruges på 7,4 gange 7,4 firkantede kort også, eller mindre. Det var de lidt mindre firkanter. Så har vi de lidt større. Det er fra Sketches 4. Passer på A6 kort. Det vil sige, at de også passer på 10x10 eller 10,5x10,5 firkantet kort. Og fra Sketches 9 har vi det lag, der passer ned ovenover. Godt. Og sidst men ikke mindst har vi alle vores lidt mere standard rektangler. Der har vi et sæt her fra sketch 6 og sketch 7. Der passer oven på hinanden. De er 8 størrelse, hvilket vil sige, at de passer på den der led på A7 kort. Og selvfølgelig også fine som elementer på større kort. Den næste stak vi har, det er dem der er proportioneret til A7 kort. Så vi har en der er fuld A7 størrelse fra sketches 2. Fra sketches 1 har vi laget der passer til, sådan så den bliver den tynde kant. Så har vi et mindre et i sketches 6. Jeg kan lige vise jer rækkefølgen her. 2 1 6 eller 8 med blonde kant. 7 7. Sådan der. Vi har blonde kanten der. Og fra sketches. Blonde kanten fra sketches 8. Så har vi fra sketches 7 de to sidste lag her. En må bare få en lille tilkant på blonde kanten. Eller fuldt lag til den der. Og endelig fra sketches 7. Det er mindste lag der. Igen, fordi det er A7, så passer de jo perfekt over på A6-kortene også, som siden her. Det er jo så fuldt halvdelen af kortet, eller som elementer her. Godt. Vi har til A6-kortene. Skifter vi lige ud og lægger A5 heroppe her sammen med. Vi har fra Sketches 8. Har vi fuld A6 størrelse fra sketches 5, hvis vi kigger på rækkefølgen her igen. De største i serien her er fra 8, så bliver de mindre hernede af til 5, 2, eller blonde kanten fra 6. Vi har i 1, og vi har i 8. Så vi har sketches 5, bliver lige tanden mindre. Vi har fra nummer 2, tanden mindre, så har vi blonde kanten, der passer på sammen med. Og fra sketches 1, har vi den, der passer ind i der. Og fra sketches 8, havde vi det mindste lag der. Igen, fordi de passer på et fuldt A6. Så er de jo også et halvt A5 kort. Og fungerer fint som elementer her på også. Ja. Og sidst men ikke mindst har vi den der passer til A5 kort. Eller A4 kort. Jeg har ikke lige et stykke A4 papir, men det er fra sketch 7. Den passer sådan, så du får en kant rundt langs her. Og fra sketch 6 har du den, der passer ind i. Sådan der.
Og på krydset tværs af sættene er der for eksempel flere størrelser, hvor du kan lave den med, at de faktisk har samme bredde. Nu skal jeg bare finde den rigtige størrelse. Godt. Så det vil sige, at den her fra Sketches 1 er samme bredde som den fra Sketches 7. Så de kan lægges oven på hinanden for andre effekter. Og det er der flere af dem her, der vil gøre. Så kan se. Sådan der. Ja. Det samme gælder for de A7-størrelserne op til A6 rektanglerne og så videre og så videre. Jeg håber, det gav lidt indblik i, hvor mange kombinationsmuligheder der er imellem sættene. Og der er sikkert mange flere, jeg ikke er kommet i tanke om endnu. Men god fornøjelse med dig derude. Og jeg håber, I synes om den nye udgivelse, som var 63418, 63419, 63420, 63421, 63422 og 63423. Hej!